Så skal vi se, hvad der er i fjernsynet i aften. Der er nok det er tv-vis, det gider. Så er der fodbold, men det gider jeg ikke. Så er der koncert, det gider jeg heller ikke. Men der er måske noget her. Flytter. Jeg gider ikke. Lad nu være. Du kan da ikke være. Lad nu være med det. Hvor nu være. Kære seere, vi har taget en kær ven med. Hvad siger manden? Hvad siger manden? Hvad siger manden? Hvad siger manden? Og det er en Brian Nielsen edition, og Carl-Leo Johansen. Du skal nu, jeg viser dig 2 klip med Brian Nielsen, stor dansk, legendarisk bokser, som bokser den 7. maj mod Evander Holyfield i København. Quizzen går ud på, at du kan faktisk vinde en natholdskop. Jeg spiller klippet for dig, og så skal du fortælle mig, hvad siger manden. Okay. Er du med på det? Ja, jeg er med den. Se med på skærmen. Hvad siger Brian? Altså, det sidste, som også siger, det er, så får jeg chancen, så tager jeg den. Det er korrekt. Vil du høre klippet igen? Du må gerne høre klippet. Altså, det vil godt prøve en gang. Ja, lad os prøve at høre klippet. Du får et point for den der, Carl-Leo. Det han rent faktisk siger, det er, han siger, jeg har været væk fra det, jeg har lyst til det, og jeg glæder mig meget. Noget af den stil, det er det, manden siger. Vi har ikke helt kunne oversætte det. Det er måske heller ikke helt fair for alle vores seere, og også dem på Færøerne, som måske ikke er helt med i det danske. Derfor har vi endnu et klip. Det er også med Brian Nielsen. Dog på engelsk. Hvad siger manden? Vi begynder nu. Men jeg skal lige have lidt luft. For Anna, hun ligger derinde og er syg, og så passer jeg hende. Lotte! Altså, for det første var det meget dårlig lydkvalitet. Ja. Og så forstod jeg ikke et hak, hvad han sagde. Jeg kan sige, Carl-Leo, men der er intet galt med lydkvaliteten. Det er simpelthen Brian Nielsen. Okay. Du har vundet en natholdskop. Og det var samtidig, hvad siger manden i Brian Nielsen edition?